et af eventyrene er jo nattergalen, hvor der er den her kunstige nattergal. Og Martes funktion i forestillingen bliver en parafrase over den, hvor hun bliver på en måde sådan en levende musikboks. Det er jo altid en virkelig sjov opgave, fordi man får lov til at nørkle med alt muligt småt og sjovt. Så strækker du dig ikke. Ja, og så arbejder vi også med nogle musikinstrumentsdele. Jeg har været ved at pille nogle strenge af min fars guitar. Jeg tænker, de ligesom skal indgå, så der ligesom er ligesom en reference til et instrument, at Marte simpelthen er et instrument. Og der er også nogle stemmenøgler og sådan noget, vi skal have inkorporeret i kostymet. Hun skal være helt eventyrlig. Det kan i hvert fald godt noget, det der.